Hej, kendt for bekendt, SPH300KE. Den her 12-tommer i Kevlar er virkelig interessant til et trevejs system, hvor du virkelig kan få en flot og præcis og fyldig bas. Den har en Q-værdi på 0,33, så den er oplagt til basreflex. Så omkring 100 liter i et kabinet der, så får du virkelig en flot og rolig afrulling og dyb bas. F3 på 36 Hz, og du kan godt strække den længere ned, men det man skal altid tænke på, når man går under et vis niveau, det er, at man begynder at, ligesom at udvande bassen, og den bliver lidt mere gennemsigtig. Og det er også, at du taber den rolige afrulling, gør, at bassen vil virke mindre nuanceret og en lille smule mere unaturlig, hvor man godt kan høre, det en højtaler. Så holder man sig til omkring de der en 100 liter i basreflex der, så får du den her meget graduelle og rolige afrulling, der giver en rigtig flot og nuanceret bas og fyldig bas. Så stadigvæk er den ret tro over for musikken. Det er sådan noget Kevlar her. Det giver ikke ret mange, hvad kan man sige, overtoner til lyden, der gør, at den sådan ændrer sig meget. Så man kan sige, at den er meget tro til, hvad den bliver givet. Og det er der nogen, der oplever som måske kedeligt, og andre nyder alle de flotte nuancer, der ligger i det. Så det er lidt, som man er til. Det vil jeg lige vil sige om SPH300KE. Har det kendt for bekendt? Og kan I have det rigtig sjovt med projekterne. Hej hej!